Sæt lidt ud. Good dog. Skal vi lave om på ting, der virker? Jo, vi skal sgu. Hvor skal vi? Hvor har jeg min... Den har jeg i... Jeg mangler en fjernbetjening. Den har jeg i lommen. Jo, det skal vi. Fordi hvad er alternativet? Nå, der var den. Der. Ja, nej, og I siger stadigvæk nej. Men det skal vi altså. Fordi at... kunne vi få hunden til at holde op med at trække ved at gå frem og tilbage? Ja. Det kunne vi godt. Det tager bare 8 måneder. Så det virker altså at gå frem, stop, vende om, gå den anden vej. Det virker jo. Så hvorfor skulle vi lave om på det? Fordi vi kan gøre det hurtigere. Og en hund lever altså ikke i så mange år. Og 8 måneder af en hunds liv, så er vi op og bruge, hvor mange procent af hundens liv er det? Det er rigtig lang tid. Der findes jo store og små hunde, så de kan jo leve fra 7 til 15 år. Ikke? Men der bruger du bare for lang tid på det. Så ja, vi skal lave om på ting, der virker, for alternativet er, ellers så står vi i stampe og bliver der, hvor vi er. Og siger, det her det er jo godt nok. Jamen, i 1971, der havde vi jo også en bil. Den kunne også fragte os fra A til B. Det kan biler i dag også. Det er bare meget mere bekvemt. Jeg er i hvert fald glad for den bil, jeg har i dag. Det larmer mig ikke, når jeg kører på motorvejen, og det er rigtig hyggeligt, det er rigtig dejligt. Og jeg blev en gammel mand efterhånden, synes jeg. Og biler har aldrig rigtig sagt mig noget i øvrigt. Så for mig er det bare et transportmiddel. Og jeg vil gerne have, at det er pænt og ordentligt, og bare, ja, jeg skal bare til Berlin, så er det. Men så i dag kommer jeg til Berlin på den fede måde, hvor at i gamle dage kom jeg til Berlin ude på motorvejen. Men jeg kom derned. Så ja, vi skal lave om på ting, der virker, for alternativet er, at vi bliver der, hvor vi er i dag. Og det er der ikke nogen udvikling i. Det er der ingen innovation i. Og så bliver vi, altså, står vi i stampe. Og så bliver vi... Jeg har altid sagt, at jeg håber, og en af mine kampe her i livet, dem skal man vælge med omhu, men en af dem er jo selvfølgelig mine børn. Det er klart, det er det også for jer højst sandsynligt, at I vil gerne gøre noget godt for børnene. Men et af mine mål med det, det er, at hvis de kan blive dygtigere og klogere end mig, så er det er ikke så svært. Men hvis de bliver det, så har jeg efterlig, så har jeg her, der er noget at spire på, noget at gøre på, og de bliver dygtigere. Så derfor skal vi altså lave om på ting, der virker. Også selvom det virker. Vi skal ikke lave om på ting, der er perfekte. Men vi skal lave om alligevel. Fordi der findes nye muligheder, og det gør der. Det er bare ikke altid, at vi har fået dem set. Og mange, jeg har nede i døren, fik jeg, hey Henrik, kan du gøre noget, et eller andet, vi har fået en hund hjem, jeg skal komme efter dig, hvis ikke det virker hos dig, jamen prøv at høre så det sidste chance. Jamen, tak for det. Jeg kan ikke huske, hvem var det, hvor var det henne, det var her. Den har jeg fået før. Det er en stor en at få på sin skulder, skulle jeg lige hilse at sige. Altså det der, hvis ikke det fungerer for dig, Henrik, så får den lille af sprøjt. Okay, så tager jeg mig sammen. Ikke? Det gør jeg også med de andre. Men her kender jeg forskellen på liv og død, altså kan man sige. Og har jeg været med til at redde flere hunde og flere familier? Ja, det har jeg. Er der også nogle hunde, der er blevet aflivet alligevel? Ja, det er der. Fordi kan jeg redde alle hunde i hele verden? Nej. Og I får mig heller ikke med hjem jo. Det vil gøre det nemmere. Jeg har reddet 2. Sepp og Seppelin og Bidju. Og det er jeg glad for. Og dem her... Og I kan også godt være med til det andet. Så vi kan godt. Der kan godt. Vores mål er, da vi startede med det her, der var der 12.000 aflivninger, som jeg tror står hernede. Ikke? Vi skaber ro for hunden. Uden ro, intet resultat. Aggressiv hund, spørgsmålstegn. 12.000 hunde aflives hvert år, og det er kun på grund af adfærd, som vi ikke ønsker. 12.000 raske hunde, det er nogle af 30 hunde hver dag. 7 dage om ugen. Det er 2-3-34, jeg ved ikke, det er der omkring. 2-3-34 hunde i gennemsnit æder på dulp med mange, hvis man stiller dem op. Det er rigtigt. Det er hver dag. Det er også i morgen. Hvis jeg kan få halveret det, hvis jeg kan være med til det, så det kan jeg ikke, fordi jeg kan kun nå 250 hunde om året og kunder. Det er jo ikke alle, der har det samme issues, kan man sige, og problem. Men ved at få bredt det her ud, og hvis det får... Så det skaber bare noget andet. Men jeg tør også godt stille mig frem og gå imod strømmen. Og gå imod og sige, jamen prøv at høre her. Det er rigtigt, det I siger. Men I skal også sige hele sandheden. Altså, vi skal ikke kun sige det, fordi det er godt. For jeg har masser af kunder. Det er ikke
Det er jo ikke, fordi vi mangler kunder. Det her, det har... Hvordan skal jeg sige det? Det er... Vi har sgu for mange kunder. Desværre. Men det er åbenbart, fordi der er et behov for, at der er nogen, der kan hjælpe på at komme back on track på det rette spor igen. Hvordan kommer vi derhen? Og det kan altså lykkes. Det kan lykkes. Selvfølgelig kan det det. Og vi gør det hver dag. Sæt lidt ud. Good dog.